Welcome to a fascinating journey. Velkommen til Ud at rejse med mig. Hurra! Så sidder vi på perronen og venter på, at et tog skal føre os til København, hvor vi skal ind og se kirkekor. Men jeg er ikke religiøs. Vi er nu i København. Nu skal vi ind og have noget at spise. Det her bliver et festmåltid. Vi er i en rygeboks på restaurant Vesuvio i København. Så er vi nået til kirken, hvor vi skal høre kor. Det glæder jeg mig til. Det bliver spændende. Halleluja! Christianskirken. Jeg føler mig enormt kristen nu. Det var DR's koncertensemble,
i kirkekor i Christianskirken i København. Det var enormt fedt. Jeg turde ikke at filme hele tiden, men jeg gjorde det da lidt. Og nu skal vi hjem igen. Så er vi endelig hjemme igen. Det har været en rigtig fed tur med fantastisk musik, og vi har bare været København tyndt. Så det har været en rigtig fed tur, og nu er jeg træt. Rigtig træt. Og det kan den ikke. Mange tak, fordi I så med. Og jeg håber, at I bliver ved med at stick around. Ja, tak for det, og jeg elsker jer. Hej hej, og på gensyn.